Solen har nået sit maksimum. Hvad sker der med os? Vi passerer gennem den anale rumportal. Her vil vi nu løs. Kaptajn Fjerdenberg, formoder jeg. Ja, her er med. Da professor Scheiseliebe hørte om dette folks tragiske skæbne og deres heroiske kamp for frihed, følte han en moralsk forpligtelse til at gøre noget for denne sag. Professoren risikerer at blive dømt til døden. Er fangen blevet mere medgørlig? Von Putin, din evighed skal snart få en ende! De forsøger at lokke svage sjæle til et syndigt liv med dyrkelsen af det unævnelige. Prøv at se derude. Vi er åbenbart ikke de eneste, der interesserer sig for kultur. Folk har fået deres frihed tilbage. Ringmusens herre byder mig at bringe den brune ring til dens retmæssige ejer. Det er kalonen på planeten Anus. Den vise Fekalon. Kender de ham, professor? Ja. Kaptajnen og jeg har hørt om ham på vores ophold på planeten Anus. Ja, det er korrekt.